Ja, jeg gik i Risenbro. Jeg er ikke med fisk på. Og han er glad. Han har lige været bange for at have fået sin første nultur, efter han har fisket i snart et kvarter. Ja, tak. Fisken er bare super duper flot. Ligesom det er i selv. Ej, den er fed at fight på den stang her. Ja, tak. Altså, jeg tog lige, landet jeres fisk og tager det første kast efter, så er jeg også heldig. Vi er lige ude med vores forholdsvis nyerhvervede fiskestænger. VFT Telegraph med Telegraf. Med en kastevægt på 1-7 gram. Tak skal du have. Ja, så har du sgu fiske hernede i den anden ende. Oh shit, en hissy basse. Øj, den er hisse, den her vil jeg ikke. Det skal jeg lige hilse dig at sige. Og det er stadigvæk VFT Telegraph. Shit, jeg har sat et lille nyt. Ikke et nyt blink på, et andet blink. Du skulle jo prøve det der Rapture. Rapture blink, ja. Det virker, kan man se. Det gjorde det, du må nok have lov at sige. Hold kæft, den tog den hårdt. Som man siger. Som man siger. Det er fandme en flot fisk, det der. Shit. Hold op med det der. De er også modhageløse, de her kroge her. Så man skal lige huske, at shit, det slår med hovedet. Er fuldstændig vanvittigt. Oh. De her, altså de stænger her, de er så fede at fight med. Og, i alle pengene værd. Jeg ville faktisk også godt have betalt mere for dem. Ja, det og det er min billige stang jo. Til, altså, hvad du får for den ikke at kaste med den. Altså, du kan kaste med én hånd, du kan kaste med... Ja, to hænder kan du selvfølgelig altid, men den er så let at stå med. Fordi det gør ikke rigtig stor forskel, om du kan fuldt fra... Eller stille og roligt. Nej, nej. Hvor kæft, den er hissig, den her fisk. Den svømte lige ind i det. Fedt, mand. Og der røg krogen ud. Nu kan... Ja, nu igen. Nej, vi skal da ikke. Jeg kan lige se det her Rapture blink her. Som jeg lige er ude og afprøve. Sort og sådan nogle gule prikker. Den hedder... Det er en 1,8 grams. Lysrød, gul og sort og gule pletter. Super duper. Ja, kan du ikke fortælle mig lidt om den der fine, flotte stang, der du har erhvervet der? Det er en fiskestang. Er det rigtigt? Det er en fiskestang. Er det en lang fiskestang, eller er det en kort fiskestang? Altså, hvis man måler i forhold til... Det skal du ikke til at begynde at sammenligne med nu. Nej, så bliver du bare ked af det. Den er semilang. Den er 1,98, ikke? Lige nøjagtigt. Ja. Dejlig, dejlig stang. Kan vi prøve at få den lidt tæt på en gang? Pencil Telegraph fra VFT. Yes. Og, super, super lækker stang. Altså, jeg kan ikke sige noget dårligt om den. Udover, at der mangler den lille krogholder hernede. Nej, det lille øje, der plejer at se dernede. Ja. Ja. Men det er 1-7 gram, ikke? Jo. Nu 1,98. Og det er... Ja. Så står der så, at det er en solid... Carbon spids er meget sensitiv, og den har lige sådan en lys, spidsen herude. Den er lidt blødere end det andet, selvfølgelig er den det, men det er et andet materiale, og der er simpelthen rigtig god føling med det herude.
Og der er god action igennem, eller action igennem hele stangen. Det er det virkelig. Det er ikke sådan, at det kun er lige spidsen, der bøjer. Den tager det over det hele. Ja. Eller, altså... Jeg har altså ikke noget sæt på den, udover det der lille øje der vægt, og sådan der. Jeg kan ikke engang huske, hvor meget den vejer. Altså det eneste, jeg ellers lige kan sætte på den, det er, at den nemt kan blive væk, fordi den er kamufleret, ikke? Altså det er vildt kamuflage, det her. Det er rigtig vildt kamuflage, altså, så man skal lige være sikker på, at man ved, hvor man ligger den. Det er sådan en urban camo, der urban camo, ja. Ja, fuldstændig vanvittigt. Ikke ligge den inde midt i byen, så finder du den aldrig igen. Aldrig nogensinde. Så bliver den væk. Men i hvert fald så altså super super lækker stang. Altså, hvad den står til, og hvad det lige, er det 600, lige under 600, tror jeg. Ja. Den koster en stang her, og den ja. Jeg kan ikke lige huske, hvad den vejer. Det er lidt irriterende. I hvert fald ikke ret meget. Den er så let, og den er så nem at kaste med, og den Jeg skal tage et eksempel her. Jeg har en hvad er du den på? 2 gram 4 gram spoon her. Eller er det bare en 2'er? 2,6 gram perika. 2,6 gram perika? Ja, for jakke i spugen. Så lad os se her. Vi tester her helt ordentligt. Så kunne kaste en hånd. Og så var den, hvis man kunne se det, den er 4 meter fra bredden af, eller 3 meter fra bredden af, 4 meter. Herude i Christenborg på den tæk. Og det var meget plukket. Det er bare sådan, ja. Og det er selvfølgelig også, linen har noget at sige. Det er, jeg kan huske, hvad den hed, den line. Det er helt glemt nu. Det er også, men det kan vi jo skrive i kommentarfeltet. Om ikke andet, så er det 0,06. Yes. Ja. Og den er den er simpelthen meget, så meget blød, den her line. Ja, meget, meget glad. Altså, den løber bare i hjulet. Så simpelthen. Der er nogle gange, man kan mærke, at i liner og sådan, at det er... At der er modstand. Men det er der sgu ikke i det her. Nej, det flyver bare af. Fantastisk line. Ligesom pingvin, ikke? Jo, de flyver også rigtig meget. Ja. Specielt når de har løbet lidt stærkt. Hvorfor bliver du nu? Jamen, ja. Nå, men jeg vil både jeg er i hvert fald begejstret for de her stænger her. Nu er der en fisk på uden at opdage det dernede. Se, hvordan løber med hans prop. Han står med ryggen til. Nu ryger han stang snart i vand. Hvad er det? Jeg kan ikke se den stang. Hans propbind er forsvundet. Jeg kan ikke forstå, hvad der sker. Det er i dag ham en gammel, der står over på enden derovre. Det er ham, der står helt nede. På modsatte side? Den her til vores side. Nå. Ham står og passer på vores fisk. Jamen, han fisker ikke med prop. Tror du ikke, det er den der svampefisk, der svømmer rundt dernede så? Der var der en prop. Nå, det er nok også sket, det meget synligt. Nå, men uanset hvad, vi anbefaler stang og snøre, og vi skal nok lige huske at skrive, hvad line hedder. Snøren hedder Climax. Climax? Nå, det kan du huske på festivalen, eller hvad? Yes, det kom lige der. Ja, okay. Har du fanget en vorfugl af nu? Ja, det er grimt. Nej, det var bare en pind. Super. Så fik jeg ikke fisk nummer 2. En lille hisse fætter. Eller hvor stor er den? Ja, det skal jeg love for. Den vil jeg gerne frem med i verden. Ja. Jamen, den er heller ikke lille jo. Den er faktisk samme størrelse som de andre. Det troede jeg bare ikke lige til at starte på. Så kan man blive snydt, kan man. Vi stod et stykke tid og gået lidt rundt om søen og gik op i den anden ende, og det begyndte at blæse op. Så gik vi... I modvinden? Ja, ned i modvinden. Jeg var deroppe faktisk lidt op i den anden ende. Før, eller tidligere dag, der var vindstille, hvor fisken var. Men nu gik vi her ned i modvind, og det er hernede, der har været mest aktivitet i tiden. Så det holder stik nogle dage. Congratulations. Tak. Ja, han kan bare lige pisse der. Der er forskel på gummi der lige nu.
Ej! Det var synd, jeg havde hånden foran kameraet, da den hoppede eddermame højt. Hva? Jamen det er en af dem der, der sidder i træerne, du ved. Den tager Melin. Min fantastiske Climax Line. Ja, det altså jeg har lige en par meter, den kan løbe med. Det kæmper altså godt herude i Resenbro. Og det er sådan nogle, der slår rigtig meget med hovedet, synes jeg. Ja. Og det gør det lidt spændende. Det gør det. Ja, jeg tror, den går. Den er ved at give op nu. Jeg gør lidt lidt. Sådan der. Ja, tak. Ja. Ja, der var den mørkrøde fruitcaller der, jeg tog en kildrøde på. Det skal jeg jo lige, bare lige sådan 5 minutter. Ja, jeg kan have fisk på herude i Skellerup. Jeg skulle bare lige sidde 5 minutter, lige kaste. Ja, det skulle han. Og det gav en fisk. Men han bliver sgu sættende. Det er en fin fisk. Det er den der, vi har set svømme. Det er en flot fisk, den der. Store, fine fisk. Du fangede den. Vi spiser den. Ej, den er flot, den der. Så skal du have. Det er simpelthen nogle fine fisk, den smider i dig. Tillykke med den. Og se en flot fin. Ej, nu flot. Jamen, det er man da masser af små skaller og øjeborg. Jeg tror, du var nøje. Nå, det kan også være. Ja, det er flot mærkeligt. Ja, det er lidt mærkeligt. Hvad er det for nogle fine briller, du har fået på i dag, Jesper? Dem her? Ja. Nogle jeg helt selv har købt. Nogle helt selv har købt? Det er, hvad det hed? Grace. Yes. G3 briller. Eller, er det ikke det hedder? Jo. Men en kategori 3 potteribrille. Okay. Ja. Er det lækre? De er, jeg har lige taget dem på. Faktisk lige nye udpakket. Ja. Jeg er faktisk rigtig glad for dem. Det her spejlrefleks, eller det der er her, det blanke... Ja, spejl der. Det er rigtig godt her i solskin. Jeg købte også nogle for lens. Lidt dyrere klasse. Lidt dyrere klasse. Også en rigtig fed brille. Men, mærker du den store forskel på altså, pris og kvalitet? Altså, lens den sidder bedre. Det gør den. Det synes jeg, ja. Men den har ikke så meget spejl, eller det refleks i det her. Så jeg synes faktisk, lige nu hvor solen er så skarp, og vandet er meget grumme, så synes jeg faktisk, at lige her i hvert fald, altså, det er meget det samme. Men jeg synes, at den her, jeg kan se lidt mere i den her, synes jeg faktisk. Okay. Ja. Men det er bare fordi, at, at det er en anden sø, vi går ned til. Det ved jeg ikke. Det kan også være. Men altså, det er en fed brille, og til den pris, den er til, jeg kan huske normalt prisen. Men hvad er prisen, den koster? Vi var dernede til... Det var til tilbud, vi fik den på 300, jo. Ja, det var nede til fødselsdag. Ja, det var fødselsdagen, ja. Jeg kan sgu ikke huske, hvad normalt prisen det var. Det må jeg ærlig indrømme. Jeg tror, den lå på 549, eller sådan noget, normalt pris. Ja. Det er en rigtig fed brille, synes jeg. Altså, jeg er også super glad for min.